det for en hest, du rider på? Er den ny? Du har slået to uskyldige civile ihjel. Jeg håber, du har stærke beviser, når du kommer her med sådan en vanvittig påstand. Men jeg er jo bare landsdommer, så hvad ved jeg om lov? De var under kongens beskyttelse, og han vil blive informeret om det her. Ved du, hvad jeg tror? Jeg tror, du har besøgt nogle landvejsrøvere. De har havet egen. Der er flere af mine egen gårde, der er blevet pladet af dem. Og det, der er med de her typer, det er, når de først har smagt blod, så kommer de igen, og de kommer igen. Tjekkel! Og de kommer igen. Hold dig væk fra heden. Er det forstået? Kære Ludvig. Du kan lægge planer lige så tosset, som du vil. Livet er kaos. Hvorfor er det så svært for dig at acceptere?